Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi have spillet lidt i... Det er ikke en ny update, som jeg regner med, men der er sket lidt. De har ikke kaldt det 19.10 endnu. Det er vist først i næste uge, hvor der kommer til at ske lidt. Hvor man regner med, at Tilde kommer tilbage og sådan nogle ting. Men de har dog alligevel tilføjet tornadoer og lyn, som vi skal kigge lidt på. Og det er noget med, i den her uge, der er der større chance for, at det sker. Så man ligesom kan prøve at experience det, hvilket er meget nice. Hvordan det fungerer, det ved jeg ikke. Og så er flærgården kommet tilbage. Måske for ligesom, altså sådan noget nødsignal til, når det er det der mening med det. Men de er også meget, meget sjovt at lege med. Og igen, selvom man kan ikke rigtig have plads til dem, føler jeg ikke, fordi man har... Ja, man skal have en SMG og en AR og en healing og Spider-Man og... Ja, ja. Vi ser på det. Jeg er simpelthen en 99, hvilket betyder, at næste gang jeg laver en video, så er jeg nok i 1100. Hvilket det er meget nice. Ja, I skal ikke forvente, at jeg kommer til at spille særlig godt i dag overhovedet. Og det er ikke noget nyt. Men i dag er det virkelig slemt. Og det er fordi jeg har fået et tredje stik, hvilket det er meget lækkert. Så det er gjort. Men jeg kan godt mærke i armen. Det kan jeg da godt nok holde op. Den er meget øm. Heldigvis kan jeg have den til at ligge sådan meget forholdsvis stille og roligt på mit skrivebord og på tastaturet. Men jeg prøvede at sidde lidt på computeren lidt før i dag, og der kunne jeg holde til sådan cirka en time. Så begyndte jeg at gå alt for i armen, og så løs jeg sgu retten igen. Så ja, vi må prøve at se, om det ikke kan gå nogenlunde. Ellers så må vi jo bare nøjes med det, vi nu lige kan. Mate, det er jo ikke jul mere. Mate, det er jo ikke påske. Eller Halloween, eller hvad fanden det skal forestille. Jeg har jo slet ikke styr på noget. Jeg ved ikke, om man kan se det på mappet. Og man kan se allerede nu, at det faktisk bliver mere med grønt. Og sandfarvet. Jeg ved ikke, om man kan se dem på mappet, når de sker, eller hvordan det fungerer. Jeg har faktisk ingen idé. Ja, så mit håb om, at SMG ville være nerfed i dag, det holder ikke rigtigt. Men i næste uge, ja, så kan det være, at der sker noget. Jeg har ramt ham så mange gange med en shotgun her. Jeg har mange gange ramt ham. 6, okay. Altså. Jeg ved ikke, hvorfor der er shotgun til spiller. Ærligt, jeg har ingen idé. Men flare gun. Som du har brugt lidt. Der er selvfølgelig kun 6 uses i. Hvilket, det er måske også okay. Okay. Fordi det er med, at jeg ikke kan sætte ild til så meget. Det kan godt være lidt sådan. Men jeg kan ikke se noget. Jeg synes heller ikke, jeg kan se noget på mappet. Så jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Jeg skulle have tjekket Twitter, om der står et eller andet. Men det burde da være til at spot. Det kan også være lyn, det skal være om natten. Det vil give mening. Men tornadoer. Hej. Jamen, sådan er det at spille fit nu lige pc. Det er ikke min skyld. Jeg skulle tage den her med til at fiske med i stedet for en use. Men jeg kan godt lide, at de valgte at tilføje flaggeren og ikke scanneren. Så jeg ved ikke, om scanneren er ved det IO sted. Jeg tror det ikke. Det kan godt være, at flaggeren sætter ild til ting, men den har altså kun 6 skud. Hvor den der scanner, den kan bare ping, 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 ping. Konstant. Det er forfærdeligt. Så det er fint med mig. For jeg savner også, at man kan shake i duer og sådan. Så det er rart, at man på en eller anden måde kan mark folk. Men at man kun har et meget limited antal skud til det. Det er sgu da en AI, der er farmet det her. Holy shit. 500 wood. De har gjort et eller andet ved dem. Jeg ved ikke, hvad det er. Altså, de... Ja. De rammer os både lidt bedre nogle gange. Og så er Jummer også for bedre loot. Han har både en lille shotgun og 500... Ja. Wood, det er jo ikke dumt. Ej, det er godt, de skal også sættes ned. Der er vildt for mange af dem. De er forfærdelige. Nå, selvom man ikke har en selv. Slet ikke akavet. Han er så godt loot her med. Han har så også jagtet mig længe. Så det fortjener nok. Går meget godt. Sådan. Jeg får da straffet dem, der gerne vil lide hoved på mig.
Men det er simpelthen, der kommer en ny. Altså hver eneste gang, jeg får en lille pause, så kommer der en ny. Det er hele tiden. Og det er mere end en. Nu vil jeg gerne lige have bare en lille pause. Men det er sådan, det er den her sæson, fordi SMG er, man mister så meget liv i alle fights, fordi man ikke har en pump. Så det er sådan, at third party, det er bare altså, det strongeste, der nogensinde har været. Samtidig med, at det også er det kæmpe strong, og Jeg vil wrist. Er det også piss strong, og altså, jeg bare spam. Det er sådan lidt en, altså på den måde, det er derfor, jeg glæder mig så meget til fixer ting, fordi det er lidt lort lige nu. Men jeg skadede da 155 med en shotgun. Kom den ene der. Det er nyt. Hvad er egentlig det max at... Fordi de virker så random. Hvad er det max en guld... hvad hedder sådan en? Striker pump kan skade i hovedet. Det må der være nogen, der ved. Ja, der er nogen, der har de der med ting. Of course. Han er dem der gider ikke fight. Han har bare sådan en med ting, og så tænker så spiller han for det resten af gamen. Og det kommer til at ud af mig. Ah, men han er der nu. Det er forfærdeligt det her jo. Ja, han tabte det. Men der er jo så ham, der sidder deroppe. Ikke lavet en skid hele gamet, der var sød, altså var high ground med raw heal. Og så prøvede han der at komme op, men så om det er lige præcis ikke. Ej, det er uheldigt. Men vi så ikke noget af det der, vi gik efter. Det er lidt ærgerligt. Det er faktisk rigtig irriterende. Men det er sådan, ja, det er, altså, det er så forfærdeligt at spille. Jeg så faktisk, jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender Hypix. Som er sådan en gut på Twitter, der leaker ting. Og han har spillet meget Fortnite. Han er ikke sådan den største, og han er okay spillet selv og sådan noget. Han kom med et forslag, at... Det er noget med skill-based matchmaking. Jeg tror, det er vurderet ud fra wins blandt andet. Og det er også fair nok, hvis det er wins inden for senere tid. Men ikke sådan overall, fordi du kan ikke sammenligne det, hvordan det var engang, som det er nu. Men han sagde, at skill-based matchmaking, det skulle sådan vurderes på, hvor meget man bygger, og hvor meget man editer, og hvor lang tid det tager for en at edit. Sådan at de der, der bare... Altså, der tager sådan et halvt sekund, hvor de har lavet en hel tunnel. Edit tunnel, at de så kommer mod hinanden, så kan de edit mod hinanden, hvis det er det, de gerne vil. Og så også, som bare gerne vil spille spillet, og faktisk have det lidt sjovt. Også fight lidt, edit en gang imellem, men ikke noget særligt. De kan så møde hinanden, i stedet for det bare det går meget rart. Jeg ved godt, at de ikke kommer til at fjerne skilvæsen, men jeg synes godt, der kunne være nogle fixes til det. Og det var et godt forslag, umiddelbart, synes jeg personligt. Altså, der er nogen, der skriver, at de bare kommer sådan i starten af spillet. Måske. Så jeg prøver lige at hoppe her. Og så bare lige prøve at glide. Og lige holde øje med, om der sker et eller andet. Altså, det vil give mening, når det er, at stormen kommer om 32 sekunder. At det så når, at den starter. At det så var der, at der vil opstå en tornado. Det vil give mening, fordi det er en storm. 3, 2, 1... Det er jo ligesom om, at der sker ingen skid. Det er sejt, hvis man kunne få den til at spawne sådan en tornado ved at bruge sådan en her. At man lige signalerede, at der er far på færre, og så bum, så var den der. Ej, det er også for lidt OP. Jo, der er noget! Jo, der sker noget derovre. Derovre. Vi skal den der vej. Jeg har ikke nogen spejlmand. Det er fandme til den der. Stormen kommer. Okay, det er altid noget, man kan se dem på hele mavet, fordi jeg har da kørt den et godt stykke allerede. Og det... Nej, den er væk! Nej! Det er træls gjort, det der spil. Nå, nu ved jeg da, at de findes. Til igen, 103. Det er jo ikke... Nej, det er ikke meget. Men i forhold til, at de ikke har noget før. Så lort. Nå, vi så den. Vi vidste, de er der nu. Ja. Storm. Lad mig lige... Hallo. Birk. Storm. Stormen kommer.
Look at this store. Åh, oh, der er en tager biler med op og alt muligt. Kan man gå ind i den? Hej! Ja, ja, så kan man rotere med den. Åh, oh, nu okay, man kan ikke gå ind i midt. Jo, det kan man godt. Okay, yep, super. Der ved man. Yep. Det er ligesom, der er tog i Fortnite, det her. Det er basically det samme. Wow. Hvad fanden sker der? Ja, yeah, ved du hvad? Det er jo en spændende oplevelse, det her. Kan man komme højere op? Hvad er det, nu? Hvem er det, der snakker? Er det, hvem er det, snakker til mig? Er det Ryan Reynolds? Okay, åh, den tager alt muligt op. This is very exciting for you. Okay, lande den bil. Oh shit. Big brain strats. Gå ind. Nej, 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 nej. Nej! Wait, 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 wait. Er den på vej væk? Eller nej, den gider bare ikke min bil med mig. Okay. Hvorfor er det en ting, det her? Hvorfor er SMG er så strong? Det giver jo ingen mening. Ja, min target er close. Jeg tror, han er i stormen sammen med mig. Han må lige vente. Jeg lægger mig noget. Kommer der ikke mere. Okay. Fair nok. Jeg kan høre om noget skyde. Altså, hvordan nakkede han mig? Jeg stod og nakkede mig med en shotgun, men han skød ikke med den. Jeg kan faktisk godt lide ideen med ham, der brugte den der. Fordi, hvis man husker crouch, den, no way, den ikke gør mere damage, end de andre shotgunner, der spiller. Bare jævlig, man skal bruge guld på den. Igen, nu kan jeg godt være, at jeg skal bruge noget guld snart. Så jeg tænker, jeg vil vente lidt, hvis nu kommer et exotic-våben, men nu er der en uge endnu, så der er noget nyt. Så. Ja. Men det er lyn. Det er ikke en storm. Mate, jeg godt, du er venlig. Godt. Så kan vi lige, vi skal lige se, hvad der sker her. Han vil også over se skoven, sikkert. Med en storm. Eller jo, det er det jo også. En lynstorm med lyn. Kan man... Og den sætter bare ild til alt, eller hvad? En lama. Okay, jeg tror bare, den sætter ild til alt, den kommer forbi, måske. Vil være mit bud. For det virker som om, at der har været noget ild herovre. Eller hvad? Ja, den sætter... Eller så kan man bare tage skade af den. Jo, jo, der er ild. Det kan jeg også bruge mine. Wait, og så kan man skade af det. Oh, okay. Okay, så lynet, når vi snarmer jorden, så skader det. Good to know. Skade 10. Så det er ikke fordi, det er voldsomt. Okay, den anden er sjovere. Lynet er sådan lidt... Næ. Ej. Og der er en mere. Let's go. Third party. Så det er bare, hvad alle af dem, de kommer bare ind med den der Spider-Man. Altså, det er forfærdeligt. Jeg ved ikke, jeg synes ikke, hvad de har tænkt med den sådan. Jeg kan simpelthen ikke... Jeg kan ikke se nogen mening i noget af det rigtigt. Det kan jeg virkelig ikke. Wait, der er også noget her. Uha. Wait, de er sikkert ikke gode venner med mig. Og hvilket skyder dem, så er de ikke. Men generelt er de nok heller ikke. Shit. Lidt popsning her. Så de er basically useless det med. Det er så hyggeligt det her. Det er det altså. Yep, så er hyggeligt. Yep. Det var noget specielt, men det er så hvad det er. He's burning. Yep.
Jamen, sådan er det. Jeg var den sidste, der kom til fighten, så jeg vinder den. Altså, det er sådan, det er. Jeg er ked af det, mate, men ja. Yeah. That's how the game is. Det er godt, der kun er 6 skud sådan en der. Åh, lige sæt, den kan være irriterende. Det virker da meget fint, den hedder det. Hvad fanden? De flipper vildt, yeah. Summonator er væk, det er lidt ærgerligt. Det er noget, jeg ikke lige leger med. Men jeg synes, du er sjov op i en fight med en flaggeren. Klar, så var third, fourth party med en flaggeren. Det kan også noget. Se, det er en SMG, det her! Sådan burde det jo ikke være. Det er jo vildt og voldsomt. Can spam the most, let's go. Det ikke hit mig. Okay, nu har jeg den, fuck. Han kunne spamme mest. Let's go! Sådan er det hvert game. Det er forfærdeligt. Fjern det som igen, seriøst. Jeg er ved at ligeglad. Fjern den. Det er forfærdeligt. Ja, det kan jeg mærke. Det er både min arm, jeg kan holde til mere, og jeg kan heller ikke holde til mere, fordi det er forfærdeligt. Ja, det er, fik jeg sagt, det var forfærdeligt. Ja, muligvis. Men vi fik da lige set stormene. Jeg fik prøvet det en lille smule. Altså, så var det heller ikke federe. Altså, jo, tornadoen, den har sikkert noget potentiale. Men, ja. Altså, jeg tror, det er fedt, den update. Det var lidt flere gunnen, faktisk. Den synes jeg, det var meget nice. At have tilbage. Den kan jeg godt lide. Så ja, besøg lige videoen. Og meget gerne smide en like. Det er så stor pris på. Og så kæmpe F i chatten for SMG'er. Eller, ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, jeg prøver at være positiv så meget, jeg nu kan, men det er ikke nemt, når det er, at, ja, det er, som det er. Og jeg tror, nogen af jer godt kan forstå, men nogen synes sikkert, det er mega sjovt. Men jeg tror også, det er meget godt med skill-based matchmaking. Hvis man er lavere skill, og som det er sikkert nogle af jer, der har lavere skill-based matchmaking, som er bedre end mig, fordi I kan have spillet for meget, og I kan få så mange wins, så synes jeg sikkert, det er meget sjovt, for så kigger den, der læser som SMG, hvor de andre ikke gør så meget tilbage til dig. Men når man har en del wins, og man møder folk, altså der edit course og sådan ting, så kan de også godt ramme. Og så kan de bare have spam med SMG, og altså, ja, I don't know, der er bare ikke meget at gøre. Ja, ja. Vi må se på det. Jeg krydser meget fingre for de gunner næste uge, når der kommer update. Hvis det ikke gør det, så som sagt, så, altså jeg forstår ikke det her spil, så. Altså, det gør jeg virkelig ikke. Det er så random. Altså enten hvis man vil vinde, så skal man ikke have nogen kills og sidde wank til sidst med max heal og så håbe på, at man kan vinde i en stormfight. Hvis man vil have det sjovt ud af fight, så vinder man ikke. Fordi så når du mister liv, og så bliver du third party. Så altså, ja, I don't know. Nå, hvis du lagde videoen, må du meget gerne smide en like, så stå pris på, og så må du have en god dag. Bye bye.